Dansk Anlægsteknik er opstartet efter plus 20 år i branchen, hvor vi kunne se, at vi har store udfordringer med håndtering af jord. Og det gjorde, at vi begyndte at udvikle på en metode til at blande jord, som har gjort, at vi har fået metoden patenteret, og det gør blandt andet, at vi er alene inden for området. Jeg hedder Carsten Johansen, jeg er direktør, medejer og salgsansvarlig i Dansk Anlægsteknik. Det unikke og meget specielle ved vores produkt, det er, at vi kommer på stedet og udfører jobbet der, hvor jorden er gravet op. Besparelsen ligger jo især i, at man ikke skal læse jorden, man skal ikke bortkøre den, man skal ikke prøvetage den, og man skal ikke tilføje nye materialer. Så oftest ligger vi cirka på en tredjedel af prisen, og det kan betale sig helt ned til 30 tons. Jamen, vores anlæg fungerer ved, at vi tilsætter 1% kalk, så øger vi bæreevnen af lerjorden, samtidig med, at vi fjerner vandindholdet. Så kan man faktisk hæve den til en bæreevne, der tilsvarer eller er højere end sandmaterialer. Jamen, vores kunder i Dansk Anlægsteknik, det er sådan set hele paletten. Det kan være alt fra det offentlige til forsyningsselskaber. Det kan være de store jordmodtagere, det kan være store entreprenører og små entreprenører. Det vigtigste for os, det er at lytte til kunden og have en god dialog og en gensidig respekt, og vi finder den løsning inden for stabilisering, som passer til kundens behov.